Måske kan det lade sig gøre. Ja, prøv at høre. Dorte og jeg, vi har lovet, at vi skulle gå på... Klokken 19:30. Det kan man ikke. Der er noget Ulla og Mosen eller Nisser på spil. Ja, og det er altså både på Instagram og... vi har problemer med at starte. Jo, vi er godt nok ikke sådan rigtig gode derovre. Nej, så nu har vi besluttet, at... for vi ved jo så ikke, hvornår det bliver løst. Vi ved slet ikke engang, hvornår vi kan lægge den her film op. Nej. Men vi har besluttet, at vi laver filmen. Så skulle det nu være, at det lige om lidt er muligt at gå på, så gør vi det. Og ellers så lægger vi den her lille film med præsentation af alle vores flotte varer op. Så hurtigt som muligt. Ja. Og det er vanvittigt gode tilbud, vi har i år. Det er også derfor, vi ikke bare kan stå her og vente, fordi vi bare glæder os helt sindssygt til at gå på. Ja, vi har gjort rigtig meget ud af at købe nogle sindssygt fede produkter til jer. Og så er det nogle vanvittige priser. Ja, det er sindssygt. Det er noget, du kan. Ja, tak skal du have. Ja. Fordi det er virkelig noget, som der er brugt tid på, hvor at vi tænker, at det er så sindssygt, at man kunne ligge i sovebrus foran computeren. Ja. Sådan har jeg det i hvert fald. Og det ved jeg også, du har også blevet forelsket. Jamen altså, jeg har mange ting her, jeg har lyst til, og jeg tænker, at jeg venter og ser, om det ikke helt er shoppet væk, fordi ellers er der absolut ingen grund til, at jeg lægger beslag på noget. Nej. Og så er der faktisk noget nyt, et nyt tiltag, vi har lavet. Det er, at vi har lavet sådan en eksklusiv sms-klub. Og den, altså, hvor filen har vi lagt skiltet? Ja, det var nok bare fordi, vi fandt ud af, at vi alligevel ikke kunne... Jamen, den er her. Er det den? Ja. Så, altså, når du ser den her lille film, så kan du skrive... Måske. Ja, det tror jeg, du kan. Ja. Så skriver du VIP, og så får du simpelthen tilsendt sådan en lille besked og et link, hvor du kan gå ind og taste dit navn og telefonnummer ind, så du fremadrettet får sms'er fra os, når der er fede arrangementer, når der er en lille rabatkode, når der er et rigtig godt stylingstip, eller et lille husmordsfif, fordi det har jeg nemlig i ærmet, at der er så mange gode fif til jer, når hvordan I behandler tøj, og det ene og det andet og tredje, som jeg også synes, I nogle gange skal have lov at have. Og så er der også en anden ting, det er, at vi arbejder også på, at I får en sms, hvis I har signet jer op til en størrelse, der er udsolgt. Så får I lige en sms fra os, fra Dorte og Tanja. Hej. Nu er din skjorte kommet på lær, som du bare savnede. Ikke? Det er altså ret smart. Der kommer til at være ret mange fine ting herinde, så skulle du have lyst til en gang imellem, og få, også selvom du allerede er VIP-medlem og får mails fra os, så har du ikke signet op til sms'en. Så derfor så skal du skrive VIP, og så får du nemlig sms'en. Så der er rigtig mange af jer, som er med på... Nu har du fået en sms. Ja, det kan være, det er for Nana. Ja. At det måske virker. Jeg går lige og kigger. Ja. Og så tænker jeg, at jeg går i gang lige så stille og roligt. Fordi at webshoppen bliver jo altså 7 år, og det er crazy. Er det Nana? Nej. Jeg tror, Facebook er gået ned. Ja. Det er jo sådan set enig i. Det er sødt, at I skriver til os. Vi kan ikke finde jer live. Facebook er gået ned. Ja, så står vi her. Noget. Ja, nå. Men i hvert fald, så synes jeg, vi skal starte med de her jakker. Dem er vi jo totalt in love with. Det er vi. Ja. De er virkelig, virkelig fine. Ja, nu skal I prøve at se. Det er sådan en vinterfrakke til os, der kører bil. Det er ikke en, man står i snestorm med. Det er sådan en fashion vinterjakke. Det er en jakke, som er tyk, og så har den et revers her med guldknapper, og den har lommer. Det er sådan nogle, man lige selv skal sprætte op, ja. Så den er bare mega sprød, synes jeg. Og den ligger altså normalt til 600, og den kan du få til 299. Det er ret vanvittigt, synes jeg. Jeg har en 34 på, og der er god plads i den, synes jeg. Er det ikke en ekstra small på? Ja, det kan da godt være, det var det var. Det tror jeg da måske, du har ret i. Ja, jamen det er det. Fordi jeg tror faktisk, at jeg har en small på. Ja. Det var egentlig derfor, jeg vil bare lige tilføje, at den har egentlig fin plads. Ja, det har den. Og det skal man lige huske. Ja. At, og det selvfølgelig er den lavet til at være lidt oversize, men den passer altså meget fint for mig på skulderen. Så jeg har en small på, du har en ekstra small. Ja. Og de er altså top nice. Helt vildt. Og så har vi jo vores bedst solgte strik på faktisk. Det er Duffy. Og den har de simpelthen lavet i med lidt glimmer. Det er en hvid, jeg er på med glimmer i. Og det er jo en strik med masser af stretch i. De er simpelthen så lækre bløde. Og Dorte, du har også den på. Ja, det er så den, der hedder asfalt. Og altså det er virkelig svært at fange glimmer, men den er der, og den er så pæn. Så flot. Og nu har vi bare sådan taget
rundhals. Det er jo bare en rundhalset bluse. Men Den er bare flot. fed hvid skjorte indenunder vil også have været nice. Ja. 114 kroner. 114. Ja, det er sindssygt. Altså det har, i alle de år, jeg har arbejdet med Veomotor, der har faktisk været den her bluse. Ja. Om det så har været i glimmer, eller det har været i forskellige farver, har været en af dem, jeg har solgt allerbedst. Ja. Og den er blød som smør. Der er ikke noget krasværk i den her. Nej, den er så lækker. Ja, der er rigtig mange spørg om ting krasser, og det gør det aldrig for mig, men den her gør slet ikke. Det gør overhovedet ikke, nej. Så er der altså en anden sindssygt nice buks, vi har på. Det er en coated cargo. Det var faktisk en, vi havde i foråret, sommers, i bomuld med stretch. Nu har de lavet den i coated med stretch. Får jeg lige lidt hække her. Og den ligger altså til 189. Den er overdrevet fed. Den har en lille elastik hernede for enden. Ja. Og så, altså der er god plads i den, men jeg har stadigvæk medium på, og det er jo ligesom det, som jeg plejer at bruge. Ja. Den er virkelig lækker på, altså. Er mega sej. Den findes, så vidt jeg lige husker, nu er der selv stået pakket i længder, 3 længder. 30, 32 og 34. Og hvad har jeg givet dig der? Fordi lige i den her har du syntes, jeg havde kort ben. Det er lidt på forskel, om jeg har lange ben eller kort ben. Hun har både fået 30 og 32, lidt forskellige værd. Og det er også fint, bare så længe det ikke bliver 34. Det er lige at stramme den lidt. Ja, men de er virkelig fede, altså god pris. 189, sagde det? Ja, det sagde jeg, det er sindssygt, ikke? Det er virkelig, virkelig pænt. Så det synes jeg er et mega fedt sæt. Mens du lige skifter dit arrangement, så kunne jeg godt tænke mig arrangement, det kan jeg lige sige dig. Så kunne jeg godt tænke mig at vise taskerne her. De er overdrevet nice. De er fra Depeche, og det er kalveskin med nitter, der er banket. Den her med gun, den findes der altså faktisk også i guld. Den er virkelig, virkelig pæn. Dorte og jeg, vi tog den på sådan her, fordi det synes vi var lidt sejt, ikke? Jo. Men det er faktisk også en crossover. Så det vil sige, at man kan også selv regulere den i stropperne. Den er virkelig, virkelig fin, synes jeg. Meget stilet og lækker. Sådan lidt nordisk stil, lige med et lille twist. Ligesom vi kan lide. Ja, ikke rigtigt? Jo, der skal bare lige lidt til. Altså noget med noget. Ikke? Noget med noget, ja. Noget med noget er altid dejligt. Og den koster altså normalt 1200, og den kan jeg altså få til 1499. Ej, altså gode ting, du kan få ned. Men det er et helt trylleshow. Men det er fordi, jeg ved, at I vil virkelig gerne se rummene her. Og lad os se. Det er så fint. Så det synes jeg er en rigtig lækker taske. Der kan du ikke se. Ellers så dæk, der er det bare. Okay. Nå. Yes, jeg hopper videre. Ja, men jeg har brug for lidt hjælp alligevel. Ja. Fordi jeg har taget tøj på, jeg overhovedet ikke ved, hvad det koster. Godt så, jeg hjælper dig. Det er jo det evige med mig. Ja. Jeg bliver så... normalt ligger jakken 750, den koster 379. Det er billigt. Det er billigt. Yes. Og din strik koster 139. Ja. Okay. Og de bukser koster stadigvæk 139. Ja, det kan jeg huske. Det, og den her har jeg også næsten styr på. Ja. Så, altså, hvis man nu ikke var til tern, eller man kunne jo faktisk også være til begge dele, fordi den her, nu tager jeg lige og lægger tasken, så viser jeg den lige gennem lidt. Denne her jakke, som både kan være som en blazer, synes jeg, eller den kan bruges udefra, er altså også virkelig fin. Med store lommer, og de her sådan ret i øjenfaldende brune knapper. Jeg synes, de er virkelig pæne. Og jeg har allerede glemt, hvad hun sagde, så jeg siger bare noget andet. det er bare 349. 379 måske. Jeg skal lige se. Og så er jeg også nødt dertil, hvor jeg skal have briller på. Jeg vil virkelig gerne have set, hvad den her den var lavet af. Ja, det kan jeg altså ikke lige se. Nej, men den er i hvert fald dejlig. Der er noget polyester i og noget uld, så der er en god blanding, så det vil sige, at den holder sig rigtig fint. Ja, den er lidt boxy, men og ikke sådan voldsomt langt på ærmerne, men det er meningen. Og den er altså virkelig pæn. Ja. Jeg har en small på, og normalt var den så til 750, og så er det så halv pris. Ja, 379. Ja. Og indenunder har jeg den her fine strik på. Det er en strik fra Opti. Nej, det er fra Veomotor. Det er også fra Veomotor. Den er altså virkelig pæn. Jeg elsker den. Ja, den er sådan, man føler lidt, man har sådan en krav på, men den er altså ret fin. Og jeg tænker, jeg har medium på. Nej, jeg tror, du har small på. Nå. Har du? Nej, det har du. Nej, har jeg ikke? Nej, medium? Du har medium på. Ja. Det var mig, der var løgn. Ja, og det synes jeg faktisk, størrelsen er super fint til mig i medium. Så den er ret svarende på sin størrelse.
Nu kommer Tanja og... Ej, det er dig, der skal unbox her. Det er dig, der Jeg snakker glæder om mig sådan. unboxing. Ja. Tada! Tada, du Hvis unboxer. du ønsker dig en lille gave, eller hvis du kender nogen, der ønsker sig, så har det her altså Så er vi meget fælles. seriøst Ja, du kan vise her. den bedste gave. Ja. Yeah. Prøv lige at se her. Vi skal lige passe på, at lyset ikke fanger i. Det er et meget flot tørklæde og nogle fantastiske luffer. Ja, vi elsker dem. Og Jeg nu siger, skal I bare se her. da vi var ude i København, Christiansborg Ridebaner, der var 10 sekunder. Det var perfekt. rimelig køligt. Mm. Og så sagde jeg, ej, ved du hvad, jeg elsker tænke sig at få sådan en boks med sådan et sæt her. Det må, det må da være hvilken som helst strøm. Og det er så blødt. Så blødt. Vanvittigt flot. Og du kan jo farve priserne. Ja, det koster mig 300, og du får det til 149. Prøv lige her. Hvis du mangler en gave, eller hvis I laver to til sig selv, ikke? Ja jo, enten til sig selv. Men ved du hvad jeg tænkte? Nej. Nu er det ikke meget, der skal stå for mandelgaven i år, så derfor kan jeg godt sige det. Jeg kunne have købt sådan et sæt her. Jeg kunne have købt sådan et sæt her til mandelgave. Det var ridebanerne. Ja. Hvis man nu havde både købt til herre og damer. Det bliver dårligt æske. Der er en nys nede i, undskyld. Så var det var noget, der ikke noget skidt, der Det så var med godt liggen. Fordi... love. Og ved I hvad, det er så blødt, så blødt. Ja. Nå, så det altså, og det er jo faktisk meget flot til jakken. Det kan være, at vi lige skal give Tanja det på, for hun har stadigvæk jakken på. Jeg skal lige på snæs. Hun er lige gået over på snæs. Det er bedst, hun gør det derovre. Ikke? Så kan hun lige få det på bagefter. Ja. Man kan jo bare bruge det hver for sig også, hvis man synes, man ikke skal have kraven på. Men den er altså virkelig blød. Ja, jeg tager det på. Det er virkelig, virkelig pænt. Meget, meget, meget fint. Og 149, altså det er også lige før, du kan nå at købe det til en adventspakke. Ej, jeg synes bare, det er så vildt. Ja, altså, det er så pænt. Jamen, jeg skal have det. Jeg synes, og så var det bare i den her flotte, nu ligger vi det ikke tilbage i boksen. Nej, det er vores. Den her flotte boks, så kommer det i. Altså, jeg er solgt. Ja, du er solgt. Men altså, jeg er jo også sådan en lille, du er der elsker alt, hvad der er blødt. Alt, der er blødt. Ja. Ej, den er virkelig flot. Og det er jo blevet super, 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 super trendy med fake fur. Ikke super populært med ægte pels, men det er det med fake fur. Og det er virkelig godt lavet, og det er så vanvittigt blødt. Så 149 for luffer og et tørklæde, og så vil jeg lige sige, at lufferne har altså lækker flis i sig. Så det er så dejligt. Det er virkelig lækkert. Altså, ej, det er så dejligt. Og så er der altså også små lommer i her, så jeg synes, det er et meget flot sæt. Det hele. Ja, du ser meget flot og eksklusivt. Jeg gør ikke det. Du må godt komme med på min snemandstur. Jeg er en meget dyr dame. Nej, det synes jeg egentlig ikke, du er. Nej, jeg ligger jo faktisk til omkring 700 kroner. Så sådan et sæt der. Det er vanvittigt. Hvis jeg nu bare skulle have jakke og handsker. Så det er en små, lidt lige 500 kroner. Det er fantastisk. Ja, det er helt sindssygt, ikke? Ej, det er en god pris. Det køber vi. Det køber vi. Det køber vi altså. Og så har jeg lige taget en lille t-shirt på indenunder, som jeg synes, der er super sprød. Det er den her fra Martha til 149, normalt 300. Men det er fordi, jeg kan godt lide sådan en bomulds t-shirt med guldprint. Og så det hvide her, det synes jeg ser ret sejt ud. Og så kan I lige se tasken her med guld, fordi det matcher jo med guld i mit t-shirt her. Det synes jeg jo er så flot. Det er noget, jeg glemte. Flot julegave. Altså, jeg synes, den er så pæn. Den er pæn. Ja, Virkelig pæn. ja, det er totalt god stil. Man kan godt have en iPad i den, hvis man klipper den over. Nå, det er jo helt normalt. Jamen det er hvad? Kom bare forbi, så klipper Tanja. Ja, det skal ikke tage mange sekunder. Det skal I ikke tænke på, der er plads til det hele, du. Altså, Der er i hvert fald god plads til. Ja, den er god, den her. Den er rigtig god. Men her skal du klippe rigtig mange gange, hvis du skal klippe til en iPad. Det vil sige, men jeg glemte jo helt at vise, at den har flotte taske her, som også er for Depets. Det er sådan en lille, du kan jo altså bare tage den her af, men ellers så har du lige den der lille snor til her, og så kan du jo øvrigt bruge den her til en nøglering, hvis du skulle have lyst til det. Den har mange fine rum, og nu åbner jeg lige op. Den har selvfølgelig også fyldt. Remmen har den ikke? En rem? Eller er det noget, jeg drømmer om? Jeg har ikke rigtig fundet den endnu. Jo, for så også Ja. den har sådan noget. Det kan jeg nemlig huske. Det er altså mange ting, den kan bruges til. Det er næsten et kinderæg. Så her, prøv at se her, hvor mange rum den har. 1, 2 og 3, og nede i hver rum er der flere rum. Så her kan man måske, hvis man er god til at holde styr på sin taske, finde virkelig godt rundt. Fordi så kan telefonen ligge i midten, og de andre sager i de andre steder.
Og som Tanja rigtig nok sagde, så er der en rem, så den jo også kan gå over til at blive sådan en crossover. Og så tager du den her af, og så har du også en nøglering. Ej, jamen så skal jeg jo endnu mere indsmå sådan en. Men det skal jeg også have. Vi tager det hele. Gud ja, der er også en nøglering inde. Jamen det synes jeg var så smart. Ja, det er smart. Nå, men den koster i morgen kl. 8. 350 kroner, eller 349 kroner. Ja, det er, og det er ægte læder, og den er sådan meget mørkebrun, sådan helt mokkebrun, hvis man ikke kan se det. Flot. Nå, den glemte jeg jo lige vise før, så det var ret vigtigt. Bum. Ja. Så har jeg taget den her sindssygt seje vest på. Ja, den er fed. Ja, den er også fed, og den har også virkelig nice knapper. Jeg elsker jo sådan noget, der er alt med sådan noget knapper. Så har den sådan en elastik hernede bag, det synes jeg bare gør, at den sætter sig fint ind. Og hvis jeg nu havde knappet alle sammen, så ville den jo kunne trækkes lidt op. Den er sådan ligesom sådan, jeg ved ikke om I kan komme til at se det, men sådan ligesom sådan struktureret i stoffet. Ej, den er ikke struktureret. Nu, det er ligesom, kan jeg tænke det der. Der er struktur. Den er ikke struktureret. Nå nej. Struktureret, det er jo vist noget andet. Der er struktur i. Der er struktur i, ganske rigtigt. Det bliver enormt organiseret. Jamen prøv her, så tager jeg den. Ja. Jeg synes altid, jeg er god, men jeg kunne da godt have brug for en ekstra vest i hvert fald, hvis den hjælper mig med det. Den kan lave kaffe, den der. Der er ikke det, den ikke kan. Den har lavet morgenmad til mig i morgen tidlig. Den er altså virkelig fin. Der er god plads i den. Jeg har en medium på, og jeg synes, den skal være oversized. Jeg synes, den er mega fin som sådan en oversize. 450 og nu 229. 229 får du den til, og nummer 450. Det er så godt, jeg har min pris. Fortæller herovre bagved. Ja. Ja, så hvis du lige, og jeg synes, den går også udenfor, men den går virkelig også fint her indenfor her hele vinteren. Ja, faktisk til et par shorts til sommer. Indenunder kan jeg se, at den jeg allerede står klar med en pris til mig. Ja, 229 normalt, nu 115 kroner, eller hvad? Nej. Det har jeg lidt svært ved at tyde. Ja, jeg tror, der står 119. Ja. Ja, vi ved ikke, hvem der har skrevet det. Nej, det ved I det simpelthen ikke, du. Nej, men det er altså bare sådan en helt almindelig skøn basic rullekrav, som vi alle sammen kan bruge for en gang imellem. Der har jeg lige en lille detalje, jeg gerne vil tilføje. Ja, tak. Fordi der er en meget, meget fin uld i. Ja. Så det altså, er den fra et specielt forår, der? Det er et meget fint form. Nej, men jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for en form, men du kan nemlig ikke mærke, at der er uld i den. Nej. Men det gør, at du kan ånde i den, og du kan holde varmen i den. Ja. Så du kan godt stå ude på Christiansborgs ridebane. Så skulle jeg da have taget den på helt tiden. Det var da fjollet, jeg ikke stod i den. Det var det. Men så gik du. Ja. Jeg vil se, om jeg kunne komme til at se, hvad det var for. Okay, ja. Skal jeg hente mine briller? Ja. Ja, det kan godt være. Vi har god tid, for der er ligesom nogen der så. Det er Ibe og Akke på tur, det her. Nå, men jeg kan da se, at der er 40% viskose i. Ja, nå, jeg kan heller ikke finde brillerne. 27% polyester, ja. 30% polymid, ja. 3% uld, ja. Det er Lana-uld. Ja, det er luksusuld. Så det er fra frået, der hedder Lana. Nej, jeg ved det ikke. Du. Men den er altså virkelig nem at bruge bare, og super god pris, ja. Og ved du hvad? Det her alle burde have. Ja, det er lige det, jeg skulle til at sige. Hvis man ikke ved, hvad man skal købe til sin svigermor, eller sin mor, eller storsøster, eller lillesøster, eller et eller andet i gave, så er jeg sikker på, at alle vil blive mega lykkelige for sådan en her. Ja, jeg elsker sådan en der. Altså, virkelig. Ja. I'm in love. Meget. Ja, nå, så er det min tur. Jeg er kommet i det her mega fede jakkesæt her, og det er et jakkesæt med de sejeste bukser. Det er en buks i sådan lidt pæn kvalitet med masser af stretch i, og så er den altså sådan lidt jersey-agtig. Men det er stadigvæk en rigtig pæn buks. Det er en buks, hvor der er knap, og så er der bæltestopper i, så du kan også have pænt bælte på til. Og så er der blazer, der matcher til. Sindssygt lækkert sæt, og jeg skal lige se, hvad det er, bukserne de står til. Hvad står der der? Altså, står 300 normalt. Okay, så 149 for buksen. Normalt 300 kroner, og det er sådan en, der ikke skal stryges. Så er der masser af stretch, den sidder lidt løst i lårene, og så går den ind lidt hernede for neden. Og så er der blæserjakken, som matcher fuldstændig til, også med stretch i. Den er så god at have på. Ja, den er totalt lækker på. Sådan rent sizingmæssigt, så synes jeg, at den er størrelsesvarende.
Ligger du mellem 2 størrelser, så tag den store, synes jeg. Den er virkelig, virkelig også pæn. Og den koster, skal vi se, 449, og den kan du få til 229 kroner. Altså, det er vildt for et blæsersæt, synes jeg. Og det er virkelig lækkert. I kommer til at elske det. Så har jeg simpelthen taget den her sindssygt lækker polo på. Den er altså virkelig, virkelig fin. I grå med masser af stretch og rib i. Og det er faktisk sådan en, man kan åbne op, så der også bliver en cardigan. Og den ligger altså normalt til 300, og den kan du altså få til 149. Det er sindssygt god pris. Altså lige om lidt, så kan du ikke lige vise den i rød også, fordi det er faktisk holdt som lidt en hemmelighed. Ja, det er sådan en julesurprise. Jeg tænker måske bare lige, at jeg hopper i den. Ja, det gør jeg altså lige. De er virkelig altså så behagelige på. Det er en viskosestrik med elastan i. Så den er virkelig, virkelig lækker. Og så er den i den her sindssygt pæne røde farve her. Den er virkelig flot, synes jeg. Og lad os se, er den ikke pæn? Og så kan man altså knappe den op. Jeg har simpelthen valgt lige at tage den nederste knap. Det kan jeg meget godt lide. Nu er jeg så ikke lige en lille top på indenunder, men jeg kunne godt have en lille top indenunder, og så knappe den op, så jeg kunne se, hvordan det så ud. Ja, den er virkelig pæn. Rigtig fin, synes jeg. Flot. Den er super fin, og der er masser af stretch i den, så selvom at den sådan ser ud, som om den sidder lidt til. Det gør den jo selvfølgelig, men så er det ikke en, man føler, man bliver Nej, overhovedet ikke. mest i. Jamen, nu er jeg hoppet den helt Jeg elsker det der. Ja, altså, det har jeg fået de lange ben på. Det er sådan der. Jeg har nemlig fået længde 32, og jeg kan starte med at sige, at buksen er til 20%, fordi det er jeans, vi sprøjter ud. Ja. Og den sidder bare altid godt, og den findes i mange forskellige længder, eller alle 3 længder. Ja. Og jeg har medium på i længde 32. Ja. Og måske ville jeg have haft taget en længde 30, men jeg er meget bæret over, at jeg har fået en længde 32. Det er fordi, jeg synes, jeg har flot langt ben. Og det er dejligt. Ja. Og til den har vi denne her skønne cardigan, som er sådan lidt grov i strikken. Virkelig fin. Og igen, jamen altså, der er noget, jeg bare elsker, så er det sådan noget knapper. Med knapper. Og yes, jeg havde forberedt mig, men jeg fik det lige at vide. Du er. Og den koster altså normalt 2,99, og i morgen kl. 8, eller når du nu ser den her, så koster den 149 kroner. Ja, det er altså en vanvittig pris. Ja. Og lige om lidt, så viser jeg lige den anden farve også. Ja, så kommer Tanja styrtende i den. Ja, fordi Tanja er nemlig i gang med noget andet. Og til det har jeg det her flotte nittebælte. Det er også for det Pets. Til sådan god bredde, synes jeg. Den er ikke for bred, så man skal ikke sådan bøvle med at få den igennem, og den er heller ikke sådan smal, så den forsvinder. Det koster normalt 1.094. Normalt 1000, og nu 499. Og det kommer også i 2 farver. Jeg har den sorte på, og dem lidt så viser vi det brune. Så, altså. Er du til sådan en lille cardigan, og den kan jo også stå åben. Så er det lige præcis de her 2 farver, du kan vælge. De er så flotte. Jeg er virkelig svært ved at vælge, i hvert fald jeg kunne tænke mig. Jeg synes i hvert fald, at det er en helt klassisk og fin en, og den er altså også virkelig fin inden under en blazer for eksempel, hvis man holder den lukket, ligesom jeg har. Ja, du også have vesten på. Ja, det kunne man også. Det kunne jeg da lige. Jeg tror, hvis jeg kom til at lige lægge den herovre, så det kunne jeg jo lige prøve. Men altså, de her 2 flotte farver, og Tanja passer ekstra small, og jeg har en medium på. Ja, så jeg kan lige hoppe i den blå bagefter. Ja. Men jeg havde jo lige lovet jer, at jeg vil vise jer, hvordan den så ud åben. Og den er altså virkelig pæn åben også, synes jeg. Jeg har taget rullekraven på her. Og det kunne jeg faktisk godt finde på at tage på sammen sådan her. Men jeg elsker også rullekraver. Og så synes jeg, det er så pænt med sådan en rød cardigan ud over. Det er virkelig god stil. Og så skal vi jo ikke glemme, at polokraven er virkelig kommet tilbage for at blive. Så det er altså helt rigtigt med sådan en polokrav. Ja, om det er på en strik, eller om det er på en rigtig polo, eller hvordan det er. Ja, det er virkelig, virkelig pænt altså. Ja, det er det. Meget beautiful. Så tager jeg lige den blå på. Jeg gør lige det. Og så vil jeg bare lige hurtigt, mens man lige gør det, vise også, hvordan det kunne se ud med cardiganen indenunder. Ja. Den her vest her, som jeg synes er virkelig nice. Så, altså, 149 for cardiganen. Bukserne med 20%. Jeg kan ikke huske, hvad den kommer ned på, men den koster 380 til normal. Og så er der 303 kroner.
303 kroner for at vide regnmaskinen herovre bagved. Jeg kan huske tallet. Ja. Altså visuelt. Ja, men du skal bare sige ja. Du er en regnmaskine. Ja. Det er ringmanden, du bliver ringet til. Og 225 på den her. Altså, nu ringer Line. Ja, men altså Line må lige vente 2 sekunder. Ja. Fordi nu er vi jo lige i gang med at lave en video her. Ja, men det var også mere bare, hun havde godt en lille information om det. Vi tager... Skal vi tage den? Skal vi ikke lige prøve at tage den? Okay, vi tager den. Vi siger lige, hun er på. Så er vi her igen. For os altså følger. Ja. Med flyverhår. Har jeg fået flyverhår? Ja, lidt agtigt. Jeg var lige været ude at flyve, du. Ja. Men det kan man jo godt nå nye højder en gang imellem. Ja, det er rigtigt. Ikke? Nå, skulle jeg lige vise min? Eller var du ved at fortælle noget? Det kan jeg slet ikke. Ja, det jeg kan sagtens finde på en historie, men det var ikke. Altså, det jeg tænkte bare på flyverhøjde. Altså, 7 år, vil jeg bare sige. Vi har glemt helt at sige, at vi er blevet 7 år. Ja, det er sindssygt. Det er fordi, vi er blevet høvet lidt ud af den. Ikke? Så, det er sådan, når ting de driller dem, så skal man bare tænke anderledes. Og det er det, vi prøver. Ja, lige præcis. Det går alt sammen. Du viser den der, og jeg går sammen med, jeg kan få den ned på. Okay. Det her, det er cardigan. I den navy-farvede med creme, og så har den små guldknapper. De er sådan en mellem, jeg vil nok kalde den platinfarvet måske. Sådan en mellemting mellem guld og sølv, faktisk. Ja. Den er sådan lidt, den er virkelig pæn. Altså, ja, den er meget, meget smuk, synes jeg. Og så har vi jo også, det kan vi lige vise bagefter, men vi har de sejeste bælter med. Du har også flyverhår nu. Ja, det er tit. Og så har vi jakker med til 249 kroner. At jeg ville tage en nederdel på dem. Jeg løg. Ja, vi skal også have nederdel på, ja. At jeg havde jo den her sindssygt nice jakke, jeg lige skulle vise. Fordi det har vi altså jakker, og det er jo så det er jo noget, at ikke går ned på. Og jeg elsker jakker, så jeg er jo virkelig i himlen her. Ja. Med de forskellige, vi har med. Men det er også sindssygt, ikke? 249 kroner for de her 249 kroner i den her flotte grønne, som jeg synes går virkelig flot til næsten alle mennesker faktisk. Er det ikke flot? Ja, med sådan en stor dejlig krav, man kan gemme sig ned i. Hvis man ikke har lyst til at tage huen på, så kan man bare kravle ned i den her. Ja, det er god. Ja, der er lidt god plads i den. Ja, jeg synes altså, den er normal i størrelsen. Ja. Jeg ved ikke, hvad størrelse er på. Men jeg tror, det er en smule. Nej. Nå, det er godt nok. Jeg tror, jeg tog medium. Så er det så fint. At, Nå, jeg er lige ved at blive gravet op hernede bagved. Ja, men du er gravballmanden. Det er medium. Nå, det er fint. Så er den helt, som den skal være. Ja. Og så har den altså her, hvis man vil sætte hvis man har lyst til at stramme den ind i siderne. Ja, det kan. Og det er jo lige præcis det, der gør. Det er jo virkelig, virkelig populært. Det er puffer jackets i øjeblikket. Det er jo det helt store hit. Ja, at man kan puffe sine jakker op her. De er virkelig, virkelig fine. Så det altså 249 for sådan en her. Ja, gå for den størrelse, du plejer at bruge, fordi at det er sådan, den er. Seriøst, vil du være virkelig glemme? Nej. Det er jo fjollet. Alle de flotte mål, vi har stået og lært. Ja. Jeg siger det bare. Det er fordi, der ikke er nogen, der har spurgt. Ej, ja. I har glemt at spørge. Det er sgu da mærkeligt, der ikke er noget. Er der ikke nogen derude? Ja. Nå, men jeg vil så... okay, nu er vi lige ved målene, så vil jeg sige, hvis I er i tvivl om mål, så har vi målt alt. Og det står på hjemmesiden. I kan bare ringe det lige, før jeg kan det i søvn. Det står på hjemmesiden under hver produkt. Det står for extra small, medium large og extra large, hvis der er det. Så alt er målt. Jeg tænker bare umiddelbart lige, du kunne jo så lige sige det. Ja, jeg kunne da sige på den her, hvis du har lyst. Ja. Den hedder Peter, tror jeg. Ja. Værsgo. Sådan pusser jeg næsten. Ja, det er så dig, der har målt den, men det er fint. Ja. Eller en anden, det var ikke lige mig, der har målt den her, kan jeg se på skriften. Men en extra small hvis du vil læse, hvad der står, så er det ikke mig. Nå, så er det en anden sød en, der skal gøre noget. Extra small er 108, og der er vi altså målt herfra og hertil i rundt om, så den er hele vejen rundt. 112 på smallen, 116 for medium, 120 for largen og 124 for extra largen. Og det er sådan, nogle gange så går det med de der 4 cm imellem, og andre gange så stikker det helt af på nogle af størrelserne. Og det er sådan der, så der skal I ikke tænke, at vi har været fulde, når vi har målt. Vi har været bange for det lige i starten. Nej, lige i starten tænker jeg kan jo ikke finde noget om mål, men altså... Men der sker noget mellem medium og large. Ja. Så det er altså, kig på målene, endelig. Nu har vi virkelig brugt lang tid på at måle til jer, så
der var forberedt på det i hvert fald. Så skal I ikke tænke mere på det. Det skal I ikke. Sådan. Nu vil jeg bare nemlig lige tage det her på, fordi altså, da vi var ude på ridebanerne der i forleden dag, ikke? Det var så i går. Ej, altså der var jeg bare virkelig, virkelig lykkelig for det her sæt her. Det var fuldstændig magisk, kan jeg godt sige jer, fordi det var virkelig koldt at stå Man følte bare, det var frostvejr. Ja. Det var det jo ikke. Nej. Men Husk det. ja, det var virkelig koldt, altså. Og det har måske også sat sine spor, den der ridebane der, efter 2 timer. Har det givet en lille snue, så jeg var meget lykkelig for, at jeg kunne hoppe i det her til sidst. Det var dejligt. Så 149 for sættet her, og 249 for jakken. Og herinde i, der er der en dejlig skrålomme. Og bukserne ligger også til 149. Altså, jeg synes, det er fantastisk, at man kan få så meget flot dansk produceret tøj til de her priser. Det kan vi godt lide. Det er altid dejligt at Det støtte er- et dansk firma. Ja, det synes jeg. Også selvom det selvfølgelig nok ikke lige er syet i Danmark, så er det designet. Nej, men jeg er i hvert fald glad for, at vi har nogle danske arbejdspladser. Ikke? Det Og nu kommer dronningen. Ja. Vi skal i hvert fald til fest hos dronningen. Jeg skal til bal ved dronningen nu. Ja. Skal vi? Bliver der sagt. Ja. Og det er bare... Hun har bare glemt at invitere. Ja, vi kommer helt uanmeldt. Men jeg står da klar, hvis hun skulle ringe. Ja, jeg tager også... Vil jeg alligevel sige. Og Tanja, hun skal med, så hun springer lige i det samme. Ja. Og så er det jo Også godt. at du skulle til blæseren ud og få Ja, vise det. fordi jeg har nemlig ikke prøvet at have haft blæseren på, Nej, men det gør jeg lige. Inden vi siger mere om... Jeg elsker det der sæt. Inden vi siger mere om... nu gik jeg helt ud. Om, Gik du ud? Nej, jeg gik bare væk. Altså væk. Nå, på Billedet. den Ud måde. af Ja, billedet. ja, men man kunne ikke vide. Nej, man ved ikke i dag. Ej. Med alle de næser rundt omkring. Ja. Altså, jeg har jo lige hoppet i blæseren, som Tanja viste jer før. Og jeg har en 38 på, og det kunne ikke være bedre. Og der er en lille smule stretch i. Og det der er så dejligt ved den nu. Jeg kan godt lide alle de oversize blæser, der har været. Men jeg synes også, at det er så dejligt, når man kan få lov at vise lidt figur. Og få det bedste frem i jer kvinder. Og det er jo sådan set det, vi brænder mest for. At style og få de bedste ting frem i jer, når vi skal hjælpe jer med at style jer. Så, jeg kunne godt komme og stige afsted sådan her. Ja. Tasken under armen, som du måske Ligger har et eller andet glemt. sted i bunken derovre. Ja, jeg kan lige finde en. Der er i hvert fald en guldtaske herovre. Men ellers så snupser jeg bare hende her. Ja. Og så Ja, det er flot. kunne jeg godt gå afsted, og så føler jeg mig faktisk ret fin. Ja, du er også Ja. meget smuk. Jeg elsker den nederdel. Den er flot. Ja. Og nederdelen er jo vegansk skin, som vi kalder det. Det er PU med lidt stretch i, Med stretch, ja. og der er god plads i dem. Jeg har medium på, og det kunne Lige jeg da man ser dem, så tænker jeg, at de er sexy. Ja, man tænker, jeg skal da i hvert fald have large, det sagde jeg til Tanja. Jeg skal helt sikkert have large, hvis jeg skal passe den der. Men den har egentlig fint stolt. Jeg kunne ikke have haft mindre overhovedet, men der er stadigvæk god plads. Og det er også fordi, jeg synes jo ikke, det er rart, at det strammer for meget på redningsbæltet. Så en medium her på, og den har en lang, fin slis om bag, så man også kan holde ud at gå i den. Mega sej. Den er til en vanvittig god pris. Og den... ja, den er ikke lige for at kigge på. Hvis du lige kan kigge på mig i bagdelen, Nå. skal jeg til at sige. Ja, så kigger jeg på det. Ja. Altså, har du overhovedet skilt? Jo, Jo, det sidder der. Den koster normalt 300, og nu koster den 149. Det er vildt for sådan en skirt her. Det er da sindssygt. Det er pænt. Ej, jeg skal tage panden. Ja, det kunne jeg godt høre. Det må man ikke. Men Ej, det er fordi, det- jeg synes, den er så Ulovligt. overdrevet cool. Altså, jeg kunne jo godt finde på at have den her på i hverdag. Med en sweat. Eller en stor chunky cardigan. Skal vi se, hvad den her koster? Jamen, den koster 89 kroner. Seriøst? Ja. Ej. 89 kroner står der på den. Altså, Du kan så komme til fest for næste... Ej, det er vanvittigt. Altså, 220 kroner. Og lige en, der skal til fest til dronningen. Det er der ikke. Det er da i hvert fald et godt bud. Så, og hvis ikke du skal til fest for dronningen, så tag dig på juleaften. Ikke? Eller nytår. Nej, det er simpelthen for billigt. Det må jeg bare sige. Ja, men vi kan da godt sætte prisen lidt op, hvis du synes. Jeg synes bare, det er så pænt. Det ville virkelig være sådan noget, jeg selv ville være virkelig glad for. Ja.
Blonden, som vi har på her, den har masser af stretch i sig, så den er virkelig behagelig at på. Den er meget, meget lækker på. Og altså, skulle man nu ikke have lyst... Ja, du kan lige lave gymnastik. Det er bare fordi... Skulle man nu ikke have lyst til at være så fin i den, som vi nu lige har stylet det her. Fordi man skal jo helst kunne bruge sine sager til flere ting til dagligt. Så kan man jo godt tage en strik på. Nu beholdt jeg lige den anden ende under. Og så et par støvler. Ikke? Så har du stadigvæk en fin, nederdel, som du får brugt, uden at du føler, at du får fin. Man kan sagtens bruge dem. Jeg skulle bare lige have haft et par junkie støvler på. Ja, lige præcis, ja. Ja, men jeg synes jo også, det er pænt, at man lige har den her. Ja, det er altid pænt. På indenunder her, ikke? Men altså, hvis man nu synes, at blonden blev for flot eller for pyntet, ja, så kunne man jo have løjs med den. Ja, så det er altså virkelig fine varer, vi har det er det. Det er meget flotte varer. Ja, jeg har lige lovet, at jeg skulle vise det her bælte også i brug. Ja, det er virkelig pænt. Så nu tager jeg det lige ud. For I så det før, jeg havde på det sorte. Og nu tager jeg det lige i det brune her, så jeg også kan se det, fordi det er faktisk også virkelig pænt. Det er virkelig pænt. Virkelig pænt. Det er lige den der, skal vi have det op mod hinanden. Ja, det er lige ligger nok. Det ligger her. Et lille sted. Så, og det er håndbanket. Så det vil sige, at de holder forever. Hvis du her vil være så sød at vise dem det. Ja. Så skal jeg bare lige se, hvor meget. Nå, du er i gang med at ringe der. Ja, det er mest bare, hvis vi nu kan få dig. Prøv lige at se. Jeg har lige en anden nemlig. Ja. Håndbanket nitter. Det er virkelig, virkelig pænt. Meget, meget flot. Og de ligger altså normalt til 1000, og dem kan du få til 499 nu. Det er bare, og det er altså sådan noget, du bare har for evigt. Det er så flot. Det er virkelig, virkelig pænt. Jeg kan lige prøve at tage... Det bliver måske også lige lidt for meget til det her, men altså... Så gør vi lige sådan der. Sådan der. Jeg vil bare lige prøve at vise jer, sådan når man ser op og ned. Sådan. Og der er Dorte lige i gang med noget møde her med Nana. Sådan der. Ja, det er sej Nana, som tænker ud af boksen. Ja, hvad tænker hun? Ja, hun tænker, at vi laver da lige hurtigt nyhedsbrev, og vi kan sende den video her ud til jer. Ej, det var smart. Ja, så sagde jeg, den kommer altså godt nok i 2 dele, det skal du lige vide. Men jeg kan godt klippe den sammen. Nå, smart. Så det har vi lovet, så hvis, nu ved jeg godt det, så er jeg jo i gang med at se den, når det er sådan. Men så er der i hvert fald en mulighed for det. Ja, det er smart ting. Ja. Og så skal vi bare lige huske, det hjælper ikke noget med det skilt. Nej, men de skal da vide det senere, kan de da bare skrive det. Det siger jeg i morgen. Okay. Ja. Okay. For man bliver lidt forvirret. Ja, men det er også bare, fordi jeg er så begejstret for det. Ja, vi er så entusiaste for vores nye sms-klub, men altså, ja. Men så synes jeg, at vi skal sige pænt tak for i dag. Og så sige, at tilbudene, de er altså online i morgen. Og det er de. 8. Og det kan Facebook ikke lave om på. Kan de bare overhovedet ikke. Nej. Så vi har jo heldigvis været meget igennem Facebook, så vi ved, at... lige meget, vi skal nok klare tiden. Ja. Så tusind tak, fordi I så gad at se den her video til ende. Tak, fordi I følger os. Det betyder alt. Og jeg har været med på vores lange rejse her på de her 7 år, som webshoppen nu har været igennem. Ja. Nu er det tid til at fejre de 7 år, og så går vi ind i et nyt år næste år. Det bliver bare sindssygt spændende. Det gør det bare. Vi ses! Hej hej! Hej hej!